Følg lige med, så viser jeg lige, hvordan man steger dem her til perfektion. Først så krydder vi lige bøfferen. Det er store bøffer, de kan godt tage godt med krydderi. Her bruger vi salt, peber og en lille smule hvidløgspulver. Du skal have en god varm grill, så smider du de her tomahawks på. Så skal den bare have en god dag over varmen. Det må meget gerne komme op og kilde dem lidt med noget flammer, som I kan se her. Jeg ved godt, det ser lidt voldsomt ud, men der skal en god stegeskorp på, og der er 100% styr på det. 54 grader kernetemperatur, ud til siden med dem, og så skal de bare lov at hvile. Bøfferen er hvilet i 20 minutter nu. Vi kigger lige, hvordan og hvorledes det er gået med dem. Prøv vi lige kigger her. Den her, den sidder lige i skabet. Hold nu kæft, mand. Og se her. Sådan noget tomahawks her, det kan I få. Bare for gøre, som jeg har gjort her. Og så ind på Meat Club. I vil takke mig senere. Vi ses.